Jeg hedder Katarina Amitsbøl. Jeg er 45, og jeg er mor til en dreng på 7 og bor med en sammenbragt familie. Min far er fra Østjylland og var ingeniør. Der er rigtig meget godt i Danmark, rigtig meget godt at bygge på, men vi står over for nogle store udfordringer. Vores offentlige sektor er alt for stor. 56% af vores BNP. Det skal vi have lavet om på. Det er ikke at lave en minimalstat, men bare en stat, vi selv kan finansiere. Fordi husholdningsbudgettet, det skal stemme, og der bliver færre hænder til at betale for det i fremtiden. Vi har også fået alt for mange regler. 65.000 regler inden for bare de sidste 20 år. Vi gør det sværere for os selv. Det kræver, at vi handler. Og det kræver, at vi fokuserer simpelthen på, at det offentlige leverer kerneydelserne. Og det er først og fremmest tryghed, politi, et rigtig godt sundhedssystem og uddannelse. Det er det, vi skal leve af i fremtiden. Så derfor vil jeg arbejde for et stærkt og tidssvarende uddannelsessystem. Jeg vil arbejde rigtig meget for, at vi får afbureaukratiseret, fjernet noget af al den unødvendige rapportering og kontrol. Vi skal have respekt for at forsørge sig selv. Det er meget vigtigt, at dem, der kan, de skal også selv kunne lykkes. Og så skal vi have skatten ned i top og i bund. Vi skal også sætte tidligt ind mod det ekstreme og mod kriminalitet. Det er vigtigt, at vi har et regelbaseret samfund. Aarhus kan være et foregangseksempel på rigtig mange måder. Det er her væksten er højest. Det er her, de ligger frem med grøn omstilling. Der er en stor havn. Men det kræver, at der er rigtig god mobilitet, fordi der er så store produktioner herover. Vi skal simpelthen også have gang i den E45. Det er noget, jeg arbejder hårdt for. E45 skal udvides nu. Derfor stiller jeg op for de konservative, og det er virkelig nogle sager, jeg vil arbejde for.